Vores digt hedder Vækst, og det er skrevet af Halfdan Rasmussen og er fra 1954. Vækst. Skoven kendte mig ikke. Træerne tav, hvor jeg gik. Fremmede vejer. En skygge, skræmt sit eget mørke. Men da jeg rørte bakken, sang det i mine hænder. Sang på et sprog, jeg kendte. Hinsides alle ord. Yes. Digtet har en besjæling i træerne. Træerne bliver besjælet, sådan man siger, træerne tav. Altså de får ligesom besjæling med, og så lige pludselig så synger de til jeg-personen. Der er nemlig det er et jeg-digt. Ja. Det er sådan det. Jo, digtet det er et naturdigt. Der er dog 2 bogstavsrim i digtet, hvor der står træerne tav og sang og sang. Handlingen i digtet handler om, at til starten, så er naturen lidt ukendt for ham, indtil han kommer hen til træet og rører ved det, og så bliver det helt klart, og så forstår han sproget af naturen. Titlen Vækst kan man fortolke med, at han vokser som person i digtet fra det ukendte, og så kender han naturen til sidst.